Altså, Donkey. Get down here, boy. Danky Kang. Det er utroligt, jeg har faktisk ikke set Danky Kang en eneste gang. Og der er ellers bare meme-fest i det her. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller Donkey Kong Country Tropical Freeze til Nintendo Switch. Som altid må jeg meget gerne efter at like, hvis I kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Og så har jeg et spørgsmål i dag fra Lukas CK, der spørger, hvad er det dummeste spørgsmål, du nogensinde har fået? Og det ved jeg faktisk ikke. Men jeg er lidt træt af faktisk at svare på, hvad de andre laver fra Spilministeriet. Det er lidt træt af at svare på, men det er ikke et dumt spørgsmål, fordi der er som sådan ikke nogen dumme spørgsmål. Faktisk bare spørg mig om alt. Jeg tror egentlig ikke, ja, der er nogle spørgsmål, jeg er træt af at svare på, men det er jo ikke som, det er som sådan ikke dumme spørgsmål. Nå, okay, hvis I gerne vil have jeres spørgsmål kunne komme op på skærmen, så skriv et spørgsmål ned i kommentarfeltet, og så skal lad os komme tilbage. Jeg har lige spist en masse mad, så jeg håber, jeg er klar til de sidste baner. Jeg synes, det er blevet lidt svært her på det sidste. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg har fået ret meget tæsk, og jeg har svært ved at snakke samtidig med, at jeg spiller nu. Det er en ret stor udfordring. Men lad os nu se, om jeg ikke kan klare det nu, hvor jeg har spist. Jeg er glad. Jeg har faktisk også været ude lige at gå en tur. Købt noget cola, faktisk. Cola Light. Jeg er sådan en, der ikke drikker med sukker i, for jeg kan bare mærke, at jeg bliver syg af det. Det er helt vildt. Hvis man stopper med at drikke soda med sukker i, som jeg, så kan man sådan rigtig mærke det. Wow, okay. Han kan slet ikke komme ned til. Okay. Nå. Det var også lige meget. Det skulle heller ikke handle om cola, men jeg har købt noget Light Cola. Sådan at vi får noget koffein i kroppen. Kører på noget. Vi skal lige dope os selv lidt, så vi er klar til at klare det her. Kan vi lige få... yes. Kan vi lige nark ham der også. Åh, Dixie. Det her, det bliver seriøst sådan en Dixie Kong VIP i det her spil. Det er helt vildt. Okay. Okay. Hvad sker der her? Så kan du ikke... Du kan ikke bare respawn og ødelægge det for mig. Det kunne han så godt. Jeg skal have den forreste. Hvad fik jeg ud af det? Okay. Det var også noget godt, vi fik så. Ej, hvor irriterende. Jeg var forresten inde og søge på noget, fordi der er faktisk en ting i det her spil, som jeg faktisk ikke anede eksisterede. Det er åbenbart sådan, at i hver, der er åbenbart 7 templer, og det er nogle af de der ekstra baner, der er i spillet. Og i de 7 templer, der er der åbenbart gemt nogle ting, sådan nogle hieroglyffer eller sådan noget, der aktiverer, som man kan aktivere. Og hvis du aktiverer dem alle sammen, så åbner du simpelthen op for en sidste verden. Og det har jeg aldrig gjort før. Jeg tror dog ikke, jeg gør det i den her Let's Play. Men så ved I det derude, hvis I får lyst til at købe spillet. At der er alt muligt ekstra lækkert. Hvis I beslutter jer for at fuldstændig gennemføre det. Det synes jeg er ret fedt, at der simpelthen er noget i det her spil, jeg ikke vidste eksisterede. Det havde jeg ikke regnet med, der ville være. Det er ret fedt lavet det her. De står sådan... Tingene bliver sådan skåret her i baggrunden. Altså igen, som jeg sagde for sikkert mange afsnit siden, læg rigtig mærke til, hvor imponerende det er i det her spil, at der er en kontekst bag alt, hvad du laver. Der er ikke nogen sådan flyvende platform, som bare sådan er placeret for sjov. Alt er med vilje. Wow, dude. Ham der, han virker som en slem haj. Nå, jeg kan vide, om man får noget for at... Jeg gætter på, at vi faktisk får jeg ved ikke engang, om man kan dræbe ham der. Okay, dude. Det er så meget ikke det værd, det her. Man kan sige, nu har jeg den i hvert fald. Nå, lad os komme videre. Ah, pokker, så mistede jeg Dixie. Nu bliver det svært, det her stykke. Sådan er det, når man prøver at få de der ting og sager. Aha, har vi noget herinde? Mhm. Jeg håber snart, vi finder sådan en dimmer igen. En tynde med en Dixie. Please. Det er virkelig også ærgerligt, at jeg skulle miste den der. Ja tak. Vi får nogle liv og dobbelt liv her. Op på 89. Hvad delen gør vi her? Den hopper. Okay, vi kan simpelthen komme ned her. Yes.
Så er det ærgerligt, vi ikke har Dixie. Nu håber jeg ikke, det er sådan en, hvor vi kunne virkelig have brugt Dixie. Det er det, hvis det ligner sådan en. Okay, sådan. Nej. Oh. Sådan. Ups. Okay. Okay, det klarer vi uden, faktisk. Fedt, så fik vi også den. Nice, hvor mange har vi så? Er det ikke en af de baner, der er 9? Jo, det her er en af de lange baner. Kan vi smadre den her? Nej, det kan vi ikke. Åh, det kunne ellers være fedt. Og endnu et liv. Hold da op. Der er bare liv over det hele, den her bane. Nu skal jeg jo passe på, at jeg ikke bare hopper. Ja. Nå, så gik jeg lige lidt for langt. Øv. Vi prøver igen. Starter vi tættere på? Nej, okay, det er et stykke før. Det var der. Det var bare fordi, jeg gik ned til den der haj. Det burde gå væsentligt hurtigt at komme tilbage igen. Ja, okay. Okay. Jeg elsker, når jeg siger de der ting, så går det ofte galt. I do not like to say hi to you. Hi. Nej. Så falder jeg ned. Det gik så godt. Jeg skulle virkelig aldrig have gået ned efter den der brik. Nu har jeg kæmpe problemer på grund af det. Okay. Nej, og så rammer jeg den der op i stedet for. Jeg troede lige, jeg var smart at komme væk. Hurtigt. Det var jeg overhovedet ikke. Og så Donkey. Get down here, boy. Donkey Kong. Det er utroligt, jeg har faktisk ikke set Donkey Kong en eneste gang. Og der er ellers bare meme-fest i det her spil. Jeg ved ikke, om I ved, hvor det der meme startede fra, Donkey Kong. Det kommer simpelthen fra... jeg mener at huske, at det er fra Jeopardy. Den amerikanske version af Jeopardy. Hvor at et af spørgsmålene handler om, hvad hovedfiguren i... Eller skurken, tror jeg, det allerførste Mario-spil var, eller sådan noget. Og så tror jeg, der er en, der har skrevet Donkey Kong i stedet for Donkey Kong. Det er simpelthen så godt. Jeg mener, det er sådan noget. Kunne du give mig det der ekstra liv? Ja, tak. Nej, det var bare... det var faktisk næsten bedre. Det var ikke et ekstra liv, men det var et hjerte. Sådan. Okay, vi tager det lige stille og roligt her. Kan vi hoppe over her? Stille og roligt her. Wow, ninja! Okay, op vi hopper. Ej, men det er så fint der. Og ekstra liv her også. Har vi noget spændende hernede? Okay. Ej, igen. Seriøst, det er næsten... Det er udueligt nogle gange, det der charge der. Man skal virkelig passe på, hvad man laver. Og det er sådan... Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så dårlig til at bruge det. Men jeg er virkelig dårlig til det. Jeg havde ikke lyst til at tage de der to... bananglaser dernede. Men du skal lige hoppe, og så kan man hoppe ned. Åh, checkpoint. Tak skal du have. Okay, så skal nok gå det hele. Se, man må ikke hoppe ned med det samme, så er man virkelig i problemer. Okay, vi fik åbnet døren derovre. Vi har ikke farlige... Jo, vi har masser af farlige ting hernede. Nu har vi bare lige fået en... jeg skulle sige, nu har vi lige fået checkpoint, så kan vi godt dø her. Whoopsie-dupsie. 92. Ah, okay, vi skal næsten have det der. Det kunne jo være, at vi fik dem alle sammen i den her bane. Okay, så tager vi lige ham her med. Okay, og vi ramte lidt bedre den her gang, faktisk. Lad os lige se, om vi kan få de der glaser igen. Meget, meget nemmere at styre, hvis man bare lader være med at charge. Sådan. 5 ud af 9. Okay. Skal vi bruge en bombe mere, eller hvad? Skal vi det? Han kan få en bombe i hovedet, kan han. Nå, det fik vi ikke noget af. Utrolig mange bomber. Så skal vi have en dernede først. Nej, hvad? Ej, vi skal jo. Sådan, okay. Jeg skulle lige regne ud, hvad vi skulle der. Nej, nu er det ikke sådan en... det er ikke sådan en... Okay. Ej, det er også det der med, at det går hurtigere. Heldigt. Vi fik den. Jeg har også tænkt, det her, det vil ikke gå. 94 liv. Okay, nu får vi det hele tilbage. Ej, jeg stod for tæt på. Hvorfor var der ikke noget i dig? Jeg kan ikke lide det her sted.
Ej, der er en hej! Ej, hvorfor så jeg ikke den hej? Der er sådan ikke så meget plads i den her bane. Ej, seriøst. Tog jeg lige skade som noget af det første? Ved du hvad, så kan jeg lige så godt dræbe mig selv. Det var faktisk, der var lidt med vilje det der. Vi prøver igen her. Nej, nu gør det eddermame igen. Hvordan kan jeg... Altså, det er det der med, at man begynder at lave de samme fejl igen og igen, når man først har lavet en fejl. Det er super bizarrt, at man gør det. Sådan. Ja, jeg skulle lige sige, det gjorde jeg selvfølgelig alt for sent. Og væk med dig. Sådan. Okay, og ham skulle lige stå lidt længere ved. Det er fordi, der er liv i den normalt. Ej, hvor fint. Det kan jeg godt forstå, der er. Ej, og så... Okay. Det skulle jeg selvfølgelig have set. Jeg synes, han er lidt aggressiv, den hej. Og jeg så godt det der... Jeg skal have det der puzzle piece. Det kan jeg mærke, jeg skal. Vi prøver lige igen her. Okay, og ham her, gutten hernede bagved, ham skal man passe på, men ikke kommer for tæt på. Sådan. Så gemmer vi lige det liv, der er der den her gang. Se, jeg kommer direkte ned til hajen, fordi jeg er en idiot. Nej, og så er han kommet tilbage. Det er sgu da ikke i orden. Okay, nu tager vi det lige roligt her. Det var heldigt, at jeg overhovedet overlevede der. Så tak skal du have. Så er vi op igen. Jeg skal ikke lege med ham der mere. Vi vil ellers meget gerne derop. Nej, nu seriøst. Så er det godt. Hvad er det? Så løber der vand ud. Okay. Nå, vi skulle derop. Sådan. Og hvordan får vi åbnet den der? Der skal vi over til ham her. Og så skal vi tilbage igen. Okay, slap af. Og så hopper jeg så elendigt, som man overhovedet kan hoppe. Det var dog helt belastende. Okay, det her, det er jo hardcore. Der er godt nok meget, man skal overleve uden at tage skade. Sådan. Vi tager lige... Ham der, han gider slet ikke at lege med. Sådan. Så langt, så godt. Nogle gange kunne man virkelig godt bruge, at han havde det der jump, som Mario har. Det der sidelæns hop. Det havde måske været lidt snyd i det her spil. Så kan jeg så... Nej. Okay. Jamen så smutter vi videre. Okay, så vi skal simpelthen... ramme på. Okay, det er jo slet ikke svært, det her. Okay. Jeg fik den af en eller anden grund. Ej, så kommer vi til at miste den som den eneste igen. Den der kom forbi. Checkpoint. Tak skal du have. Og slet ikke... wow, hvad er det, jeg laver? Der panikkede jeg. Det er jeg ked af. Jeg panikkede fuldstændig. Jeg kunne ikke rigtig se, hvad der foregik. Og så tænker jeg, okay, jeg skal nok skynde mig væk herfra. Det skulle jeg jo slet ikke. Så den er lige bevæget sig. Så kører den der op og rammer den øverste. Der er et ende deroppe. Skulle vi lige have det? Nå. Okay. Det skulle vi måske ikke have gjort. Og vi har ikke så meget luft. Nej. Op igen med dig. Op med dig. Yes. Nej. Seriøst, hvis man trykker en gang for meget og mister kontrollen, så er man bare færdig. Ja, så I'm dead. I'm so dead now. Ja, det blev nedenunder i stedet for her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Nu prøver jeg lige at tage mig sammen her. Okay. Nej. Igen. Læg dog mærke til, hvad du gør. Husk at din fejl, Jørgen Bjørgen. Hvad har vi egentlig hernede?
Nej, vent lidt. Hvad? Nej, der var den sidste. Nej, hvor vildt. Nå. Så var der slet ikke sådan en ting op i den der anden en. Altså, så skal vi næsten lige se om... Åh, så vi når at dø. Vi når at dø. Vi når at dø. Vi når at dø så meget. Ej, hvor frustrerende. Ej, nej. Ja, okay. Så prøver vi at se, om vi kan få den nu. Nu har vi alle puzzle-piecene. Sindssygt, at vi er nået at få dem alligevel. Seriøst, jeg ved ikke, hvad det er, der er galt med mig. Der er seriøst et eller andet psykisk galt med mig. Nu husker jeg det. Jeg skal altså ikke ned i den der til at starte med. Så. Se her. Men så ryger jeg op i den der. Men det er jo utroligt, altså. Jeg kan seriøst ikke komme forbi den der. Okay. Ja, man skal sådan rundt om og tilbage. Man skal sådan to gange rundt for at få den der. Kunne jeg godt lade være med at dumme mig hele tiden? Det var da helt vildt. Ej, men det er faktisk ret imponerende, at jeg er så dårlig lige nu. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan jeg skal kunne nå det her. Kan man nå tilbage og så lige få noget luft, eller hvad? Kunne du komme væk? Kunne du komme væk? Det var tæt på det der. Nej, det der, når man rammer ind i noget med Donkey Kong på det der, det er simpelthen, det er en forfærdelig følelse. Man mister sådan fuldstændig kontrol over ham. Apropos at miste kontrol over ham, det var da utroligt. Okay. Så, mindre rage, mere koncentration. Yes. Forbi den der. Og forbi den der. Og så skynde os op forbi. Det er også irriterende, at den lige præcis når at komme forbi. Yes. Og jeg tror, man skal lade være med overhovedet at prøve at svømme tilbage. Hvorfor var det, jeg skulle være så tæt på? Jeg skulle lige så sige, nu skal jeg ikke komme for tæt på. Okay, kan vi på en eller anden måde ikke dø her? Kan vi gøre det? Jeg føler lidt, at jeg mangler en masse ilt. Er vi fremme? Hvad skal jeg overhovedet dernede? Der er ikke noget. Nej. Så er der sådan en, der kører rundt op i toppen. Kan den komme til at falde ned, eller hvad? Ej, jeg kan ikke lide det her. Okay, der er hjerte der. Det kan vi godt bruge. Okay. Nu tager vi det lige helt stille og roligt her. Okay, den kører tilbage. Okay. Men der lige så den her kommer ned. Okay, slap af. Sådan. Det her, det er virkelig, virkelig hardcore. Sådan. Nej! Ej, jeg kunne bare se, at jeg havde lavet en fejl der. Nej, og det havde været det episke at få lige nu. Nej, der var pigge på! Hvorfor så jeg ikke det? Af en eller anden grund, så havde jeg slet ikke set det. Nej, så skal jeg herop forfra. Nej. Okay, vi dropper de der kongeskilte. Det kan jeg godt love dig for, det gider jeg ikke mere. Ej, epic fail. Okay. Nej. Yes, jeg har masser af luft. Fint nok. Vi skal lige have det der liv igen her, som er gemt. Heldigvis er der noget gemt her. Yes, tak skal du have. Okay, så de kører. Okay, jeg fejlede. Og den kører bare sådan stille og roligt frem og tilbage her. Det var da utroligt, som jeg bare ikke kan finde ud af det her lige nu. Sådan. Det var væsentligt bedre, det der.
Okay, hvordan ser man, om den kører? Den kører bare sådan lidt hele tiden. Ej, wow. Sådan. Okay, vi er oppe. We are up. Og denne gang vil jeg ikke miste skade til dig, tak. Tosse. Sådan. Så, okay. Nej. Hvad i alverden har I gang i her? Jeg tror det er til en anden bane. Oha. Jeg ved, om man vil dø af det der. Eller om man vil slå dem ihjel. Jeg tænkte bare, okay, gennemfør banen, Jørgen. Gennemfør banen. Nu skal du bare tænke på at gennemføre den. Vi fik et enkelt maleri, eller ikke en maleri, Jørgen. En tegning. Så skal vi lige sådan lige kigge på. Videre til næste bane her. Kan vi trykke ekstra og images. Yes, vi har fået et eller andet her. Wow, det er concept art, ser det ud til. Fedt. Okay, jeg tror det her, jeg siger tak for den her gang. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid, efterlad et like. Det her, det var Donkey Kong Country, Tropical Freeze. Og ja, vi ses. Hej.